Boys and girls, velkommen tilbage langt om længe. Jeg beklager selvfølgelig, at der er gået så lang tid, men det skal vi ikke bruge for meget tid. Vi skal rent faktisk bare komme i gang med det hele handler om. Det er selvfølgelig endnu mere kongerne af Premier League og sikke en episode også. I'm sorry, at det selvfølgelig lige er den her episode af alle, der skal gå så lang tid før den kommer. Det beklager jeg selvfølgelig, fordi se lige en lækker bisken, vi har her. Vi skal møde Manchester City, og så vi kan se her. Vi er et point bag dem. Som I ved, jeg der har fulgt med hele serien. Vi har basically ligget bag Manchester City hele tiden. Vi har været meget, meget tæt på. Men de har aldrig rigtig smidt point. Det er blevet lidt bedre her på det seneste. Vi ligger et point bag dem, som sagt. Så en sejr i dag vil sende os over dem. En uafgjort vil være fint nok også, men et nederlag, det vil gøre rigtig, rigtig, rigtig ondt. Så ja, jeg tænker ikke, der er så meget tid at spille, end at vi selvfølgelig bare skal komme ind og spille kampen. Og lad os lige være helt ærlige, der kan umuligt være noget som helst at rafle om her, fordi holdopstillingen, den skal selvfølgelig bare være, som den altid plejer at være, den absolut stærkeste mulige. Det er selvfølgelig med Robert Sanchez på kassen, og et forsvar bestående af Reece James, Ben Chilwell på de to backs, Thiago Silva og Wesley Fofana inden på centerbacksene, midtbanen selvfølgelig Caicedo, Enzo Fernandez og Marcos Llorente, og ikke mindst vores fronttrio bestående af Vinicius Junior, Nkunku og Sterling. Så ja, mine damer og herrer, det er det hele handler om det her. Lad os komme til det. Ej, det er godt. Det er god mulighed, det her. Nkunku, første chance i kampen. Det blev alligevel lidt tættere, end jeg troede på, men ja, de får den parkeret. Så er der faktisk en god omstillingsmulighed her. Vi skal have Sterling med. Han kommer derud. En mod en mod Keeps. Raheem Sterling, den skal bare være der. Sparker forbi. Oh my day, Sterling. Hvordan sparker du den der forbi? Hvordan sparker du den der forbi? Nej, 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 nej. Det er skidt. Sådan, det er godt spillet. Reece James. Llorente. Inden på midten er Vinicius Junior. Oh my days. No fucking way. No fucking way. Han tager den der. Hvordan? Hvordan er det muligt? No way. Han tog den der. Ortega. Ortega. Det er ikke engang Ederson. I can't believe it. Vi har Jørgens Park bagefter. Kan vi score på det måske? Sterling, Vinicius, igen Vinicius, oh thank fucking god, jeg skulle lige tage at sige, okay, den gik sådan den her gang, og det er fuldt udfortjent, vi har haft kæmpe, kæmpe chancer, at vi ikke scorer på den der med Vinicius Junior, det forstår jeg simpelthen ikke, det er også et totalt forfærdeligt spark, han egentlig laver, altså der er ikke særlig meget fart i, så Ortega kan nå ned til den, men så er det godt, at han lige gør skaden god igen. Med den her, det er ikke ind om en med knastørsparket. Den sidder bare ligesom den skal. Ingen chance for Ortega i den omgang. Og så står det 1-0 til os. Og så bliver det først heller lige bagefter faktisk 1-0, som sagt. Til os her, fantastisk, at vi lige får sat det mål ind. Fordi vi har domineret fuldstændig. City har haft bolden en del og har været op i vores felt. Men aldrig rigtig kommet til noget farligt som sådan. Så der har ikke været nogen highlights fra deres side af at vise. Ej, det er smukt. Det er smukt spil, det her. Sterling alene finder Nkunku og skal måske gøre mere ved den der. Og igen er vi mega tæt på. Vi bliver ved med at presse på. Kan vi få bolden igen her? Vinicius har den nu. Caicedo finder Enzo. Afslutter udefra der Enzo og Ortega igen med en kæmpe redning. Hold kæft, hvor har vi mange chancer. Jeg ved ikke lige, hvor det kommer fra, det her. City spiller slet ikke op til det niveau, vi kender dem. Det må vi bare være ærlige at indrømme. Vi har kæmpe chancer og skal også få med ud den der, vi først har med Sterling. Hvor jeg prøver at lægge den på tværs til Nkunku. Lidt uheldigt der selvfølgelig. Og så afslutningen der, som vi ser Enzo Fernandez. Det er godt sparket. Men jeg ved ikke, om vi skal lave nogle udskiftninger måske. Fordi jeg har egentlig ikke så meget at byde ind med. Og det er trods alt en tæt kamp. Så skulle det være, at vi fyrede en Badiashil ind. Men selv nej, ved du hvad. Jeg kan ærligt ikke se, hvilke udsigtninger vi skulle lave her, der vil hjælpe på det, fordi der er så stor niveauforskel på vores første hold op på vores reservespillere, så vi beholder det bare som det er. Så er Jørgensbakket med Ben Chilwell. Indad skruet, og det er igen en god mulighed. Igen og tækker der på plads. Det er vigtigt, vinder den der bold der, så tror jeg egentlig bare, vi skal holde på den, indtil der bliver fløjtet af. Kan vi lige få sendt Vinicius afsted? Det kan vi da. 89 minutter spillet. Ja, prøv at høre. Den her, den skal bare køres hjem nu. Der er ikke så meget at komme efter. Vinicius, bare hold på den derude ved hjørnefladen. 1 minut gået. 2 minut også gået. Skal vi lige se, om vi lige kan få en base med nu måske. Llorente her. Finder Caicedo med dig. Vi prøver den sgu. Caicedo, ja, det er fint. Det er fint, at vi får
egentlig et hjørnespark, okay, der spillede 5 minutters overtid dem, burde bare blive ført af. Men fint nok, vi prøver at smække den ind over Sterling, indtil Thiago Silva, sker der ikke så meget ved. Kan vi vinde bolden? Det kan vi ikke, men der bliver fløjtet af, mine damer og herrer. Kom nu lidt. Vi vinder altså den her kamp 1-0 på udebane mod Manchester City. En kæmpe stor sejr, vi tager. Og jeg vil faktisk sige, ja, det var tæt. Vi vinder kun 1-0, men City havde absolut ingenting at komme altså. Bare se statsene. De havde, skal vi se, lidt smule boldbesiddelse måske, men ellers kun 4 afslutninger. Expected goals på 0,4. Jeg kan ikke rigtig huske, hvad deres afslutninger var. Så dårlige var de. Så vi vinder 1-0. Vi tager 3 sindssygt vigtige point her. En ting, jeg faktisk også lige lagde mærke til, det er, prøv at overveje de resultater, vi har haft her i februar måned indtil videre. 1-0 mod Wolves. 1-0 mod Coventry, mener jeg, det er. Er det Coventry's logo, det der? Det kan godt passe. I hvert fald 1-0 vandrer vi i den kamp. Vi vinder 1-0 mod Palace. Vi vinder 1-0 mod City. Det er 4 gange 1-0 på en måned. Jeg vil ikke have noget imod at tage en 1-0 i den næste også, fordi mine damer og herrer, prøv at se her. Hvis kampen før var stor, så er den her i hvert fald også. Det er den første finale, vi skal spille i den her serie her. Vi skal møde Aston Villa i Carabao Cup'en i finalen. 24. februar 2024. Ganske ligesom Chelsea i virkeligheden skal spille Carabao Cup-finalen den 25. februar mod Liverpool, godt nok, så skal vi også gøre det her i serien. Så ja, der er stort pres på. Vi skal til Wembley Stadium, og vi skal selvfølgelig ind og løfte trofæet. Ja, hallo. Jeg afbryder lige udsendelsen et kort øjeblik, fordi jeg skal fortælle om vores dejlige, lækre sponsor her på kanalen. Det er selvfølgelig Ineba.com. Shout out til dem. Det er selvfølgelig betalt og sponsoreret indslag, men ikke desto mindre, så vil jeg gerne reklamere for dem, fordi det er uden tvivl det bedste sted, du kan handle på nettet. For jer, der er lidt usikker på, hvad det er, så kan I tjekke det ud her. Det er egentlig bare en hjemmeside, som sælger legit alt. Altså, om du skal bruge koder til et eller andet, om du skal bruge spil, om du skal bruge noget in-game, om du skal bruge PlayStation Plus membership. Det er faktisk ligegyldigt hvad, og det er ligegyldigt hvilken konsol, PlayStation, Xbox, PC, you name it. Selv Nintendo har de her, som I kan se, både Switch og så videre. Så ja, det jeg for eksempel plejer at gøre, det er, hvis jeg skal ind og købe nogle FIFA points, så går jeg ind her, PSN gift cards. Igen, de er udsolgt, det har de faktisk været noget tid, det er lidt ærgerligt, men hop ind og tjek dem ud her, fordi det er altid billigst at købe herindfra, i stedet for at gå ind og gøre det selv gennem ja, PlayStation Store eller whatever. Det samme gælder også, hvis man skal have, som sagt, PlayStation Plus og så videre. Så tjek det ud. Det er selvfølgelig 100% trusted. Ellers kunne jeg aldrig nogensinde drømme om at reklamere for det. Og jeg har selv handlet derfra. Og ja, har fået min bare sådan der, efter jeg har betalt. Så ja, ikke så meget at sige, end selvfølgelig. Tjek dem ud, link ned i beskrivelsen. Og så lad os bare komme videre med videoen. Men damer og herrer, vores holdopstilling kommer til at se ud på følgende måde. Og lige skal sige, som det er. Vi kører absolut stærkeste holdopstilling lige på nær, at vi selvfølgelig har Petrovic på kassen. Og det er simpelthen fordi, Petrovic bare har stået alle kampe for os i Carabao Cup'en i den her sæson her, sjovt nok. Så han får lov til at stå her i finalen også. Det giver lidt sig selv, havde været nede under bænkamp. Sådan, ja, du tror også hele vejen til finalen, min ven, men Sanchez får chancen nu. Nej. Petrovic, han får lov til at gå hele vejen, og så resten af holdet er selvfølgelig bare, som I kender det, Reece James, Fofana, Thiago Silva, Ben Chilwell nede i forsvaret med Caicedo, Enzo Fernandes, Marcus Llorente på midtbanen, og selvfølgelig Vinicius Junior, Nkunku og Sterling op foran. Come on! Det er godt spil, det der. Og det er lækkert træk, Caicedo, så skal der være 1-0. Og hvordan fuck kan han få målspark forbi det? Det er mig en kæmpe gåde. Okay, det er et godt træk. Rigtig lækkert. Af Vinicius. Hvem har vi med? Vi har Raheem Sterling, som... Hvorfor sprang den replayen over? Okay. Nå. Jeg var lige bange for, at den lå... Jeg prøvede bare at spille den til en Nkunku, men det er så Sterling, der kommer på den. Vi kommer på 1-0 her. Og det er rigtig tæt på, at han stopper den, Martinez. Det skulle slet ikke have været så tæt. Den skulle bare gå direkte ind i den der. Vi fik lov til at juble, så det var lidt mærkeligt. Men anyways, vi får en 1-0. Jeg har også sparket til Aston Villa. Det er B ud at tage det der. Den skal du have fat i, Petrovic. Ja, han bokser den lidt. Okay, Jesus. Det var ved at være rigtig, rigtig tæt på det der. Og det er lækkert, det der. Så skal det være 2-0. Hvordan er det ikke 2-0? Oh my god, det skal bare være 2-0 der. Lækkert det der, Vinicius. 2-0 nu, please. Hvordan er det ikke 2-0? Oh my fucking god. Hvordan, altså den går ind 10 ud af 10 gange, føler jeg jo næsten, når det er Vinicius. Og for some reason går den ikke ind.
Hvad med her? Nej, og så bliver nok flyttet til halvleg, og det gør der også 1-0 til os. Det er altid noget. Det burde stå meget, meget mere end 2-0. Vi sidder fuldstændig på det, eller med 1-0 hedder det. Den burde stå meget mere end 1-0. Vi sidder fuldstændig på den her kamp. Oh my god, det er en kæmpe mulighed, det der Aston Villa havde. Får den reddet i første omgang, men igen mulighed. Okay, heldigvis, så slipper vi med skrækken. God mulighed her igen til Aston Villa. Kæmpe mulighed, Petrovic. Sikke en redning. Meget smukt, meget smukt. 2-0 her, come on. Endelig, bro. Endelig. Og det er fuldt ud fortjent. De havde lige en meget farlig mulighed der Liverpool inden det her. Men ellers så er det fuldstændig fortjent, at vi kommer på 2-0. Lækkert opspil. Og bare en fantastisk afslutning af Marco Sorrente. Og så tænker jeg også lige samtidig, vi skal have lavet nogle udskiftninger. Men hvem? Ja, hvem skal vi have ind? Madueke kan komme ind i stedet for Sterling. Nicholas Jackson i stedet for Nkunku. Gallagher, så måske alligevel, I don't know. Gusto i stedet for Reece James i hvert fald. Jeg kan også se, at vores forsvarsspillere rigtig bliver trætte, så måske vi skulle have fat i en Badia Shields, men kom ind på venstre centerback der, så har vi en udskiftning tilbage, så lad os bare få smækket Conor Gallagher i stedet for Llorente. Det er godt, det der. Vanvittigt, det der, Gallagher. Come on! Galladog! En mod Keeps. Lad os prøve powershotet, og lad os igen ikke gøre det, ikke skrue. Vi har haft mange kæmpe chancer, men det er helt vildt. Vi kommer ikke engang på 3-0 her. Ah, det er smukt det der. Come on. Gallagher igen. Igen er det Galladog, der er igennem. Og den her gang, der skal den bare sparkes ind, Gallagher. Og det gør den da også, vi kommer på 3-0 i Carabao Cup-finalen. Og så er det ellers bare ud til alle fansene. Ud at juble. Come on now, Gallagher. Lige blev skiftet ind. To kæmpe muligheder, faktisk. Virkelig vildt, han kommer igennem til dem. Han er målfarlig i virkeligheden. Han har været på det seneste i hvert fald, og det er han i hvert fald også her i FIFA. Det er så vigtigt. Og må det ikke, det også bliver flyttet af så snart. Vi rammer de 3 minutters tillægstid. Det gør vi her. Okay, vi spiller videre. Der bliver ikke flyttet af endnu. Nej, okay. Der bliver ikke flyttet af. Jesus Christ, Petrovic. Fuck, hvor du vanvittig. Der spiller 95 minutter. What the fuck? Der spillede 95. Der spillede 95. 96 nu. Og nu flytter den af. Tak. Jesus, jeg forstår ikke nogen gange, at dommer her, de skal give 40 minutters tillægstid. Men sådan er det. Vi vinder 3-0 her, Petrovic. Med clean sheet og med nogle sindssyge redninger. Det var der så også i den anden ende fra, Emiliano Martinez. Men ikke nok til, at de kunne gå hele vejen. Vi scorer alligevel 3 baser, vinder 3-0 her, og vi vinder vores første trofæ i den her sæson, og det bliver forhåbentlig langt, langt fra det sidste. Come on now, lad os lige se jubelscenerne her. De går fuldstændig amok ind på midten. Kom nu lidt, der er, jeg ved ikke, hvad fanden der foregår der. Der er pølsefest i pølse og alt muligt. Kom nu, og Petrovic er åbenbart ikke en del af det. Han står ved siden af, selvom han også var super vigtig. Nå, anyways, se lige nogle nydelige billeder, vi får her. Gallagher går frem, hvem gør ellers? Badia Shiel, Marlo Gusto, og selvfølgelig vores kaptajn. Hvem er egentlig vores kaptajn? Er det Reece James? Det er Thiago Silva, det jeg skulle da lige glemme. Der kommer han jo, mine damer og herrer, får lov til at tage trofæet. Og hvad sker der så? Hey, let's go. Vi vinder første trofæ. Det er så vigtigt, og lad os bare fortsætte de gode takter. Og vi fortsætter med cupturneringerne. Der er også en anden cup, vi selvfølgelig er med i, som vi også har blikket rettet efter at vinde, og det er FA Cup'en. Vi skal møde Salford på hjemmebane i 5. runde. Så ja, et lille opgør der mod et Manchester-hold. Dog ikke City eller United, det er vi glade for. Så lad os egentlig bare komme ind og få sat en holdopstilling. Og vi sætter op på følgende måde. Det er absolut ren og skær reservespækket mandskab. Vi kører Petrovic på kassen. Egentlig i FA Cup'en har jeg ikke noget imod at bruge Robert Sanchez. Men jeg synes, Petrovic faktisk gjorde det så godt, at han fortjener lige at få chancen igen, specielt når det er mod kun i godstøjen Salford. Forsvaret, igen, ren reserve. Gusto, Disasi, Badiachil og Madsen. Midtbanen, nærmest ren, også nærmest ren reservespiller. Vi har Lavia på defensiv midtbanen, og så har vi Conor Gallagher, Enzo Fernandes, og selvfølgelig fronttræven igen, Ian. Ren reserve. Vi har Mudryk, Nicholas Jackson og Madueke. Så faktisk den eneste sådan faste førsteholdsspiller, vi har i startopstillingen, det er Enzo Fernandes. Så
Ja, det bliver spændende. Jeg håber stadig det at holde. Det burde være godt nok til at slå Salford. Jeg tænker, vi går ind og spiller højdepunkter. Okay, og vi har en god mulighed efter små 20 minutter spil. Nicholas Jackson er en mod forsvarsspilleren her. Vi har Mudrik med. Får den der. Skal bare ind til målet. Prøv afslutning der, Mudrik. Det er en god redning, de skal op med der. Salford med en lille mulighed her måske. Det er faktisk godt spillet det der. Men vanvittigt taklet. I to omgange. Vi kan lave kontraangreb nu. Gallagher. Enzo Fernandes. Mudrik er afsted. Får muligheden igen der. Let's go. Og så skal vi bare ind mod målet. Vi finder Nicholas Jackson, som er med der, og så skal det stå 1-0. Og det gør det der også. Nicholas Jackson, du er så brændt arm, min ven. Lækkert, lækkert spil. Vi vinder bolden, som sagt, nede omkring eget felt, og så går det altså bare stærkt. Vi er lidt heldige at få den med i to omgange med Enzo Fernandes, men afleveringen til Mudrik fejler intet, og det gør den bestemt heller ikke tørleveringen til Nicholas Jackson. Okay, vi har et indlæg her. Mudrik, oh my days, what a ball. Jeg var ikke lige klar på, at han modtog den, men... Hold nu kæft, den chance det der det var. Den var jeg slet ikke lige klar på, at den ville ligge så godt til Mudrik. Okay, solo løber Chelsea. Mudrik står over for Vassel, og vi har en spiller helt fri over modsat. Det er Vinicius Jr. Okay, der åbenbart er kommet ind. Let's go. Tværløbningen igen til Nicholas Jackson, og mere skal der da ikke til. To tab et mål af Nicholas Jackson. Han gør det, han gør bedst, og det er bare at stå på det rette sted på det rette tidspunkter. Selvom, det ved jeg ikke, gør han det i virkeligheden? Det ved jeg ikke. Det er faktisk, der er faktisk også fuldstændig ligegyldigt. Men Vinicius Jr. åbenbart er kommet ind, kan jeg se. Og skaber lige en lille chance her. Jeg tror ikke engang, jeg skulle til at se, om vi kunne få lov til at lave udskiftninger. Det kunne vi så faktisk ikke, når vi spiller højdepunkter. Men anyways, igen, nærmest en kopi af det første mål. Og vi kan faktisk blive ved med at score endnu flere baser her. Det er Gallagher, der modtager bolden, kan jeg se. En høj bold. Forhåbentlig ligger den lige i fødderne på ham. Det gjorde den bare overhovedet ikke. Men okay, vi vinder bolden. Jackson. Gallagher har den stadigvæk. Gallagher indlægget til Mudrik. Okay, what the fuck? Det var overhovedet ikke ham, jeg sigtede efter, brother. Det var slet ikke Mudrik, jeg sigtede efter. Og går lige ud til, wow. My man gik ud til Salford-fansene og lavede den her. Sipping tea. Han er bare så iskold, Mudrik. Hvad kan jeg sige? Kan vide, om han er iskold igen her? Modtager bolden. Jackson, hat-trick-helten. Skal han blive det? Nej, det skulle han ikke. Okay. Vi vinder 3-0 her til gengæld. Lige den sidste chance til Mudrik der. Jeg vil lige sige, det var overhovedet ikke ham, jeg sigtede efter at all. Men den lå bare perfekt til ham. Og så scorer han. To baser af Jackson og en enkelt af Mudrik. Lækkert at se, vores reservespillere også kommer ud og leger lidt. Også selvom modstanderen selvfølgelig er ingen af de nemmere. Men stadigvæk komfortabel sejr, og det er det, der tæller. Og med det, så skal vi tilbage til noget Premier League. Vi skal selvfølgelig til Brentford. Den her gang. Lidt forskel i stilling, vil jeg lige sige selvfølgelig. Og hold on. Manchester City. Har de tabt? Har Manchester City tabt deres seneste kamp? De spillede simpelthen uafgjort mod Bournemouth i sidste runde, hvor vi sjovt nok sad over, fordi vi spillede Carabao Cup-finale. Oh my god. De smed point ud mod Bournemouth. Så det vil sige, med en sejr mod Brentford, så kan vi faktisk rykke helt op på 4 point foran City. Det er fuldstændig crazy. Sikke en udvikling i den her episode her. Jeg tror så også, vi holder for nu. Af den simple årsag, jeg synes, der er sket så meget i den her episode her, at jeg vil gerne ligesom sige, at det var også det. Både en finale og en meget, meget potentiel titelafgørende kamp, hvor vi slår Manchester City. Så alt i alt godt tilfreds. Virkelig, virkelig, virkelig en man må sige, episode spækket med store øjeblikke, og vi trak heldigvis det længste strå samtlige gange, så ja, også videre FA Cup'en selvfølgelig, det tæller også, så med dem her, jeg tænker, vi holder som sagt, og så ses vi selvfølgelig bare i næste episode. Tusind tak, fordi I er med, tusind tak, fordi I har vist tålmodighed, inden at den her episode kom ud. Jeg ved godt, at ja, det har haltet lidt på det seneste, det beklager, det er selvfølgelig ikke godt nok, så det satser vi på at gøre om på, så ja, vi ses i næste episode med dem her. Peace out.